Ja, hej. Velkommen tilbage til denne her næste del af den lille introduktion til redigering i Premiere. Vi har nu vores rough cut på plads, hvor vi har sat nogle klip ind i en rækkefølge. Vi har lavet nogle cross dissolves, men ellers så sker der ikke så forfærdeligt meget mere. Jeg tænker, noget af det næste, vi gerne vil, det er at få lagt noget lyd ind. Og hvis jeg nu går tilbage, I kan se igen her, jeg bliver nødt til lige at gå tilbage til min projekt-tab, som ligger her. Og hvis jeg scroller lidt ned, så ligger der simpelthen noget lyd hernede, og jeg skal lige prøve at finde lyden. Så laver lige list view her. Se, daily download hedder den. Og jeg kan lige prøve at se, nu kan vi se, fordi det kun er en lydfil, så har vi simpelthen nogle billeder med. Men derfor kan jeg nu godt lige lave preview ved at prøve at starte den op her. Og jeg ved ikke, om I kan kende det, det er Griegs morgenstemning, men den tænker jeg måske passer meget godt ind i vores klip her. Nu ved jeg, kan se, at jeg kommer nok ikke ret meget over 15 sekunder i mit lille eksempel her, så jeg vil gerne have det fra start, men så går jeg lige op og siger, okay, klip omkring 15 sekunder, og så laver jeg lige et outpunkt her. Jeg lavede ikke noget indpunkt, simpelthen fordi jeg tager den det bare fra starten af, og så trækker jeg min lyd ned, og den skal selvfølgelig ned i lydtracket, som er kører her nede under. Og lad mig da lige prøve, og nu er jeg tilbage her, så prøver jeg at trykke på start. Se, det er sådan, kan I se det første stykke her af min lydfil, der er simpelthen ikke noget i. Der er sådan, ligesom, skal vi lige se, jeg kan faktisk gøre det lidt større, så kan man se de her waveforms. Så det er faktisk først her, der begynder at komme noget lyd, og i virkeligheden vil jeg gerne have, at lyden kommer før billederne. Altså, så man ligesom har sådan et eller andet med, at vi stille og roligt starter op. Så hvis jeg nu gør sådan her, jeg tror faktisk, jeg var lidt for zoomer lige lidt mere ind. Kan I se de her små slider, skal jeg zoome ind her. Vi tager den. Og prøver lige at finde, og jeg kan næsten se det nede i waveformen hernede. Sådan. Så godt, så det skulle gerne starte med at være helt stille, og så musikken kommer sådan stille og roligt. Sådan. Slet ikke dårligt. Så nu er jeg i gang. Det næste, jeg egentlig gerne vil, og jeg kan lige se, jeg ved ikke, om I kan fornemme her, men de her små markeringer nede i, det er faktisk et udtryk for, hvor høj lyden er, og det vil sige, at lyden er faktisk ikke rigtig høj. Ikke fordi det gør noget andet, end at jeg får ikke udnyttet min lydkanal optimalt. Det vil sige, at der er faktisk plads til, at der bliver skabt noget støj igen, i hvert fald hvis folk vil prøve at skrue op for lyden. Så jeg tænker her allerede nu, at jeg vil godt lige have, at den ligesom bliver sat lidt højere, når jeg nu har mit klip her. Så kan I se, at jeg trækker den der lille streg, der er inde i midten. Den her. Og så kan I se, så står der en overlay, der står 8 dB. Nu prøver jeg bare at slippe den her. Og det, der gerne skulle betyde, at det er egentlig, at jeg får skruet op for lyden. Og lad os lige prøve at høre. Ja. Og nu blev det lidt højt i min egen her. Men så i virkeligheden, og jeg holder lidt øje med, at når vi nu har arbejdet med lyd, så det skal ikke være for lavt, vi skal gerne kunne høre det. Omvendt skal det heller ikke være for højt, fordi hvis du ryger op og bliver for højt, så begynder det at forvrænge, og så får vi sådan noget knas og sådan noget, og det gider vi ikke have. Så jeg ligesom skubber igennem, og så kan jeg altså se den der lille UV-meter, jeg har herovre, altså hvor meget det er. Og se mine peaks, de rammer omkring minus 6, og det er faktisk rigtig fint. Fordi så jeg udnytter jeg mit musikfelt sådan rimelig godt, uden at jeg går op i det røde felt. Jeg kunne godt prøve at skrue lidt mere, bare for at se, hvad der sker. Se, det kan jeg faktisk ikke. Så det er meget heldigt. Så, godt. Så vidt så godt. Det næste, jeg så gerne vil prøve, det er at faktisk at sætte en titel ind. Fordi det er ligesom det her åbning her, og der vi skal måske, og jeg har jo lidt sort plads her til, at jeg kan begynde at sætte titlen ind. Hvis jeg gør det, så skifter jeg mit brugerflade her, fordi så går jeg op, og så tager den, der hedder Graphics. Hvis jeg lige trykker på den, så får den lov til lige at tænke lidt og stille sig om. Og så, fordi så har jeg nemlig mulighed for at sætte en titel ind.
Godt. Og så kan vi se Essential Graphics. Der er sådan forskellige templates herovre. Og det er jo lidt snyd, ikke? Men man kan jo tage sådan et eller andet hæftige ting. Jeg prøver egentlig bare, om jeg ikke kan finde. Skal vi lige se. Jeg kan finde her. Prøv lige at se, ikke vi kan få lov til lidt mere af dem. Nej, jeg tror simpelthen, jeg går ind i den, der hedder Edit. Og så laver jeg, skal se, et nyt lag, og det skal være et tekstlag. Bum. Og så kan I se, nu for det første kom der sådan en lyserød fætter ind nede i min timeline. Og så kom der sådan en fætter ind her, hvor der står New Text Layer. Og kan se, der kan jeg så trykke ind, og så skal jeg skrive Naturen kalder. Det er titlen på min episke film. Og så kan jeg altså ligesom markere min tekst her, og så kan jeg nøjagtigt ligesom i Photoshop eller After Effects eller Word eller hvad det nu er, så kan jeg simpelthen vælge mig en font. Nu gider jeg ikke lede så meget efter, så en god Arial, den ved vi hvad, og ikke regular, men bold. Sådan, og så kan jeg sætte lidt op i størrelse, og så kan jeg så kan jeg simpelthen tage den her inde. Nej, det kunne jeg så ikke. Skip. Bum. Og skal jeg lige være lidt vaks med mine tools. Jeg kan se her, der er text tool, men der er altså også et selection tool. Lige nu ligger tusinde her, de hopper lidt rundt, men hvis jeg nu tager her sådan, så kan jeg gå ind og vælge, og kan se, den skal ligge i starten her. Sådan. Godt. Så i store træk, kan man sige, den skal egentlig bare stå der, det er altså frisk med. Så den skal selvfølgelig ikke være så lang. Så ind og få plads der, sådan. Og så er det med, at jeg vil gerne have den blender ind. Nok ligesom vi gjorde med det andet, altså den skal lige, sådan. Se. Jeg tror simpelthen, jeg lader den her være, og så går jeg tilbage til min editing layout. Sådan, så kunne jeg godt se. Så det der sker her, ikke også til der skal vi godt være lidt overlagt på dem. Sådan. Og så vil jeg gerne gå ind og så ligesom lave min transitions. Så jeg har den valgt her, og så går jeg ind og finder effects. Og Audio Transitions, og hernede der er den, og på med dig, der er en der, og Cross Dissolve, og så til den anden her. Okay, nu, det bliver lidt, nu skal vi se, om jeg kan få lov at forlænge lidt her, sådan. Tror jeg, at det er sådan her. Sådan. Så nu har jeg altså fået tilføjet en tekst til, og jeg har fået sat noget lyd på. Og så kan vi se. Ja, så måske lige en sidste ting i den sidste del af mit klip her. Det kunne da være, fordi jeg tænker lige først, at man kommer der ikke så meget mere på. Sådan. Hvis min musik ligesom også kunne ende her. Hvis jeg kan starte med at gøre det her. Og så kan vi se, i virkeligheden vil jeg gerne ligesom have, at den så bliver lavere og lavere her, altså at den fader ud. Og det kan jeg faktisk gøre, fordi jeg kan jo lave ligesom en lille keyframe på min lyd. Og keyframes, jamen det er måske ikke helt logisk, men jeg kan altså gå ind, og så kan jeg altså tage mit pen tool, og så kan jeg simpelthen trykke lige på min lille linje her, og på min linje her. Og så, jeg tror, jeg skal tilbage den her, og så kan jeg simpelthen trække den ned, kan I se, sådan. Fordi så kan I se, så har jeg ligesom markeret, og nu kan I lige høre, hvordan effekten er. Sådan. Godt. Det var måske lidt for drastisk. Jeg tror faktisk, at I trækker den lidt, og så kan jeg simpelthen trække den keyframe ind her. Og så. Sådan der. Bingo. Yes. Sådan. Så nu har jeg faktisk fået lavet mig et lille klip. Med teksteffekter og med noget lyd på.